Velkommen til Mindshares webinar. Mit navn er Thomas Mark, og nu håber jeg, at vi er i luften lettere forsinket. Sådan er det med live optagelser i coronakrisen. I dag skal vi dykke ned i danskernes adfærd og holdninger til reklamer her under krisen. Med os i studiet har vi Arnt Gustafsson, som er direktør for strategi og analyse i Mindshare. Velkommen til dig. Mange tak. Og velkommen til jer derude, der forhåbentlig kan kigge med. Over den næste lille halve time bliver vi klogere på den nye reklamevirkelighed, som coronakrisen har stillet os i. Arnt har lidt perspektiver med fra den sidste større krise, finanskrisen i slutnullerne, som forhåbentlig også kan lære os noget om den tid, vi er i lige nu. Og til sidst så håber jeg, at vi kan lokke lidt anbefalinger ud til, hvordan man skal forholde sig som markedsfører her i den nuværende situation. Hvis I derude har spørgsmål undervejs, så skriv dem i den taleboble, som er i den viewer, I har åbnet for at se det her. Arnt vil forsøge at svare undervejs eller mod slutningen, og hvis ikke han når dem alle, så er jeg sikker på, at han vender tilbage til hver og en af jer over de kommende dage. Så, Arnt, lad os dykke ned i det. Måske skal vi starte med at kigge på lidt blødt på danskernes adfærd her under krisen. Det gør jeg gerne, men lad mig lige indledningsvis starte med at komme med en lille løftet pegefinger eller en disclaimer, måske mere rigtigt. Fordi det er jo en omfattende sundhedskrise, som også kommer til at få nogle virkelig, virkelig store økonomiske konsekvenser på både danskere og i hele verden. Og jeg kommer ikke i dag til at prøve at løse det eller udrede den del af det. Det er kommer til at gøre, og prøve bare lige at frame temaet, det er, at jeg kommer til at tale ind til dem, som interesserer sig for reklamer og markedsføring. Altså nogen i mediebranchen, nogen i markedsføringsbranchen, og nogen, som på kundesiden sidder med det her. Så det er det, jeg kommer til at stille skarp på. Og danskerne under coronakrisen, de bekymrer sig om en række forhold. Vi har lavet analyser i GroupM-regi, hvor vi har spurgt 1000 danskere om, hvad det er, der er deres største bekymringer i den her periode. Og vi har lavet det 2 gange i den her periode, dels i marts og dels i april. Og det, der fylder, det er ikke overraskende, kan man måske sige, den sundhedsmæssige dimension, at hvad er det, der sker med virusen? Hvordan kan jeg skærme mig? Hvad skal jeg være opmærksom på? Den giver selvfølgelig nogle bekymringer. Men det, vi også kan se, det er, at danskerne 9 ud af 10 siger, at de også er bekymrede for dansk erhvervsliv. Virusens konsekvenser for det danske erhvervsliv, det er der også mange danskere, som bekymrer sig for allerede meget tidligt i forløbet. Og mens de så sidder og er bekymrede, så tænker jeg, at de bruger en del tid foran skærmene i den her lockdown. Ja, fordi det er den anden omverdensfaktor, hvis man ligesom skal sige, før vi begynder at stille skarp på holdningerne til reklame, det er, hvor meget medie tid er der, og hvor meget har vi at gøre godt med. Og her er perioderne, hvor vi har gennemført analyserne 23. marts og 10. til 13. april. Her ser vi det gennemsnitlige tidsforbrug på medier. 10 timer i rundt tal i de 2 perioder. Et benchmark i forhold til sidste år på et løft på 20%. Altså 10 timer om dagen. 10 timer om dagen, hvilket jo man tænker, hvad laver vi ellers? men det er jo fordi, at når jeg kommer hjem, så begynder jeg at bruge medier. Så er det radioen, og så er det tv'et, og så er det primært nyheder, som vi kan se har fået et kæmpe løft selvfølgelig, men også underholdning. Så det er de områder, danskerne kigger på. Er der forskel på tallene, når du kigger ned i, hvilke platforme folk er på? Ja, altså det er jo i det store mediebillede, hvis vi tager det, så er det jo primært de medier, der forbruges hjemme. Det siger jo næsten sig selv. Så et ekstremt eksempel vil være biograf. Der er jo ikke noget tidsforbrug i biograf, fordi det er lukket ned. Det er ikke det, jeg vil fokusere på, men jeg vil bare have det med som ligesom en ramme for, at vi ligesom siger, at det er de vilkår, hvorunder danskerne reagerer. Og så kommer jeg tilbage til noget om holdningerne til reklamer senere. Okay, så danskerne er bekymrede, ikke overraskende, og vi bruger mange timer klistret til skærmene derhjemme, har det så været. Du har i en årrække været ansvarlig for Mindshares reklameanalyse, som i øvrigt i år har 20 års jubilæum. Ja. Når du går sådan lidt tilbage i årene, tilbage til 07-10, hvor finanskrisen huserede, hvad kan du så tage med derfra?
Ja, der har jeg taget til at starte med to nøgletal, som er interessante at følge. Her har jeg tidsrækken over alle de år, vi har gennemført analysen. Og den nederste lille linje, som er highlightet i intervallet mellem 7 og 10, det er, hvor mange danskere, der er opmærksomme på reklamer. Det tal, kan vi se, det har været stabilt i den periode, som vi kalder finanskrisen. Derimod den øverste linje, som er den blå, det er irritationen over for reklamer. Der kan vi se, at på udgangen af kanten af af finanskrisen, der sænker danskerne paraden en lille smule. Så de her to tal, de nærmer sig hinanden og er på det laveste punkt, vi har set i alle de år, vi har gennemført analysen. Så vi er på udgangen af finanskrisen i en gunstig situation. Det er der, hvor vi har den mindste irritation. Det er lidt sådan, som om, at danskerne sådan har sænket lidt paraderne, om jeg så må sige. Hvad er det, de får ud af de reklamer i finanskrisen? Ja, vi har jo ikke direkte spurgt ind til, hvorfor er du ikke irriteret, eller hvad der sker. Men det, jeg har kigget på, det er, at det er tre nøgletal. Det ene er, om det er fordi, jeg oplever, at der er færre reklamer end tidligere. Det er der ikke. Der er et lille fald, men ikke et signifikant fald, som vi kalder det med statistik. Det, der derimod skete i dit fire år eller tre år, det er, at reklamerne i højere grad opleves, giver mig inspiration til køb, og at det giver mig noget brugbar information. Og det fortolker jeg derhen, at når jeg bliver irriteret over reklamer, så er det, når jeg mangler og give mig noget relevant information, eller når jeg mangler at fortælle, hvordan jeg skal inspirere dig. Så vi som markedsfører, vi forstyrrer jo folk og forbrugerne i deres hverdag, og hvis vi glemmer de her ting, så får vi smæk. Og det lykkedes altså der i 2010, der var det her ligesom mission completed, der var et gyldent øjeblik. Okay. Okay, vi kom jo som bekendt ud af finanskrisen igen. Hvad skete der så med opmærksomhed og irritation i årene efter? Ja, der er det gået fuldstændig balalaika, som jeg kender en, der siger med et udtryk. Og det er den måde at forstå, det er, at der er jo kommet det her krokodilenæb, som er set sin start, hvor vi på den nederste linje omkring opmærksomhed kan se, at danskernes opmærksomhed til reklamer er på det absolut laveste. Altså vores evne til at få danskerne til at få øjnene ind på det, vi gerne vil fortælle dem om, det er blevet historisk lavt, når vi kigger på 2019, som er den seneste. Hvad gik galt? Jamen altså, det der jo er galt på opmærksomheden, det er jo nok, at der er de mængder af reklamer, der kommer, at vi simpelthen opretter et filter, som gør, at vi siger, vi ser ikke alle de budskaber, der er. Så der bliver oprettet en eller anden form for filter omkring det, når vi spørger ind til holdningen. Vi ved jo også fra andre analyser, at man kan godt generere opmærksomhed, men så skal man jo gøre det på en måde, som gør, at man tager nogle virkemidler i brug. Men opmærksomheden, når vi spørger danskerne, er på et lavpunkt. Det, der er den største udfordring, om jeg så må sige, den her, det er jo overkæben. Det er, at man er irriteret. Så vi er op på, at 42% af danskerne hver gang, eller næsten hver gang, bliver irriteret, når de ser reklamer. Det er ikke en særlig høj hitrate, vi har. Så det, der er gået galt, det er, at vi har glemt at bruge reklamer til det, som reklamer er rigtig godt til, nemlig informere folk, give dem noget inspiration, interessere for min virksomhed eller for mit brand. Okay. Det har vi ikke gjort, vi er i stedet for irriteret. Ja, og så har vi jo også fået nogle nye reklameformater, som jeg vil kalde er påtrængende i deres façon. Det øjeblik, at jeg har været inde og ikke noget ondt ord om retargeting, fordi vi ved, at det har en økonomisk virkning, men der er også der, hvor vi kan se, at forbrugerne, når de bliver forfulgt, undskyld udtrykket, af retargeting-budskaber, så det er med til at stimulere irritation. Så der er nogle reklameformater, nogle metaformater, som driver mere utilfredshed og irritation end andre. Og så er det vel også, som du er inde på, mængden af platforme, altså kanaler. Ja, der er jo nede under, er der jo også det, vi kalder accept af, hvad er det, jeg får. Fordi der er nogle reklameformater, som er pakket ind med, at nu kommer der en reklameblok, så ved jeg som forbruger, at
Det er ligesom en del af den pakke, som der er, mens når vi sidder på mange af de digitale, i virkeligheden bliver forstyrret på en ny måde. Så nogle af de digitale formater, det er med til også at drive den her iteration. Okay, Jens. Lad os hoppe frem til i dag, her under coronakrisen. Har den så også ændret danskernes syn på reklamer? Ja, der hopper jeg tilbage til den analyse, vi lavede i QBM, som jeg før refererede til. Og der genfinder vi de samme pointer, som jeg hiver frem for reklameanalysen. 70% af danskerne siger, at det er ok med reklamer, hvis jeg får noget praktisk information, der hjælper mig med at komme igennem den situation, jeg står i. Så ja, giv mig noget, jeg har brug for, så synes jeg, det er legitimt. Danskerne, 56%, jamen kom med et godt tilbud, giv mig en god pris, jamen så synes jeg også, at det er relevant at bruge reklamerne til det. Eller hvordan jeg som virksomhed har reageret over for mine kunder på coronakrisen. Og når man sådan går det her igennem, så kan vi se, så er der nogle ting, som falder på rangstigen. Men det, jeg vil fokusere på, det er, at det er i tilbage til det samme at sige, jamen har du noget på hjertet? Og fortæller du mig noget, som jeg har brug for, jamen så elsker jeg jo reklamen. Så er reklamen jo noget, som jeg kan bruge til noget, og så er det ikke et forstyrrende element. Så er det det, de gør for os lige nu? Altså, hvad er det, vi godt kan lide ved dem? Jamen lige nu er vi jo i en situation, hvor hvis jeg sådan skal fortolke det sådan ud fra, hvad vi så i finanskrisen og de tal, vi ser her, så synes jeg, vi er i et gunstigt moment, som er, at vi er i en situation, hvor vi ikke skal være bange for i hvert fald at bruge reklamer. Fordi man kunne godt forvente, at det her det vil ændre på en masse ting, og irritationen vil bare eksplodere og lade være at bruge penge på det, eller hvad det kunne være, andre hypoteser, man havde. Men det er ikke det, vi ser. Vi ser faktisk, at der er nogle gunstige rammer for, hvor under reklamen kan blive brugt. Så der er sådan lidt, hvis jeg skal drage parallellen, lidt den samme. Måske er vi i en lidt positiv situation, set med reklameøjne. De her to tal har jeg også taget med, fordi det er lidt omkring, hvad er det, reklamerne gør for danskerne. Og 50% siger, at de er enige i, at det bidrager til, skabe en vis form for normalitet. Og det billede, jeg gerne vil fremhæve her, det er jo, at hvis verden skælver, og virkeligheden omkring mig er gået amok, og mit nyhedsbillede er hver dag med coronakrise, så hjælper det rent faktisk, at der er nogle ting, der ikke er forandret. Så hjælper det faktisk, at jeg kan se nogle brands, fortæl mig, at vi er her stadigvæk. Du kan stadigvæk købe dine Nike-sko, hvis du løber ud for det. Du kan stadigvæk komme ned og handle i den her butik. At de virksomheder er med til ligesom at skabe en tryghed i øvrigt utryg situation. Så der kan brands godt have en rolle. Der har vi også set mange virksomheder være ude og acceptere og anbefale, at man skal holde den her sociale distance, for eksempel. Så det er der eksempler på. Det andet, det er, at der er også det her element af, at reklamer er med til at holde samfundet i gang. Og der kan vi se, at det er også cirka halvdelen af danskerne, der siger, at det skal vi jo heller ikke glemme, når vi kigger på reklamer. Så lige nu er vi i en gunstig situation, som jeg ser det. Hvor forbrugerne er modtagelige og accepterer, at annoncering af reklamer er med til at holde julen i gang. Og hvor vi også har lidt at indhente, fordi vi jo altså er en små 29% bagud i forbruget i takt med den her krise har udviklet sig. Mm-hmm. Men det her, det leder lidt frem til hvad er det så, vi skal gøre? Hvad vil du anbefale os til at gøre som annoncører, hvis vi skal navigere ordentligt i denne her situation? Jamen, jeg har taget tre eksempler med, som jeg godt vil bruge lidt energi på. Og den første, det er den her med at være til stede og være synlig. Der har vi som virksomhed og markedsfører, brands, hvad vi nu kalder os, der har vi en rolle. Og her et eksempel fra Dagrofa, eller Meny og Spar Købmanden, som helt banalt siger til mig,
Jamen, vi er her stadigvæk. Købmandsbutikken rundt om hjørnet. Vi sælger de varer, vi altid har solgt, så du kan roligt komme ned og handle hos os. Vi gør det selvfølgelig med 2 meters afstand, og så har vi i øvrigt også en telefon, at hvis det er, at du ikke er tryg ved at komme ned i butikken, så kan du ringe til os, så bringer vi varerne ud til dig. Det er jo ikke noget, som overrasker mig. Jeg tænker, halleluja, det er en stor oplevelse og en opdagelse til folket, men det er et eksempel på, at man laver noget relevant information til de kunder, der sidder derhjemme og er måske i tvivl om, hvad der sker derude. Så det synes jeg er et eksempel på en annoncør, som er synlig og til stede i en situation med et sympatisk budskab. Og vel stadigvæk også et relevant budskab. Altså, man skal kun være synlig, hvis det giver mening. Ja, og kan man sige, marketingmæssigt er det jo nok her, fordi vi vil gerne stjæle noget af den markedsandel, som nemlig.com har for, eller Kora for, osv. Så på den måde er det, kan man også se det markedsandelsmæssige i, at vi vil ud og sige, det kan vi også være med til, ikke? Men på en sympatisk måde, og så være til stede. Okay, så synlighed. Synlighed. Hvad ellers? Jamen, så skal du være loyal over for dit brand. Og med det eksempel, jeg har taget med her, så er det Pornhub, som, hvis nogen af jer følger med i deres reklamer, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det, men jeg følger i hvert fald med i Pornhubs reklamer. Og en af de ting, som de jo i høj grad gør, det er, at de provokerer. Det er ligesom deres måde at gøre tingene på, det er at røre ved nogle ting, hvor man tænker, op. Det gør lidt ondt. Og de er jo så selv i den her situation. Hvordan skal vi gå ud og kommunikere 2 meters afstand? Så siger de det her med, at det er okay, at du rører ved dig selv. Og får på deres reklamekoncept fortalt den samme 2 meters historie, som vi så før. Men med et sprog og i en stil og tone, som passer til det. Så du skal ikke være noget andet, end det du var før. Du skal stadig være det samme. Også når du går ud og bruger penge på reklamer. Og det sidste, jeg har taget med, det er, at man skal gøre det enkelt, fordi vi er i en situation, hvor der er rigtig mange nyheder, der er rigtig mange medieforbrug, så hvis vi som annoncør skal være i det univers, så skal vi også tænke på, at vi skal kommunikere klart og enkelt. Og her et eksempel fra Volvo, som jo normalt er det sikreste sted, man kan være, de siger jo så lige nu, er det ikke i en Volvo, du skal være, der skal du altså blive hjemme i den her situation, men får fortalt både deres DNA, deres sikkerhedshistorie, og har igen en opfordring til at sige, bliv derhjemme. En budskab jo, som i høj grad virker på den mere langsigtede brandopbygning af Ford. Det er jo ikke noget, der får folk til at gå ud og købe en Ford i morgen. Måske ikke en Ford, men en Volvo i morgen, undskyld. Men på den måde, så er det jo noget, der bidrager til, at deres brandposition bliver bevaret i den her situation. Jeg lægger mærke til på de her 3 eksempler, du har taget med, at de 3 brands her, de alle sammen forholder sig til den krise, vi er i, på en fin måde. Men er det sådan en generel anbefaling, at det skal man gøre? Nej, altså det vil jeg jo ikke sige på den måde, at det man skal gøre, det er jo, at du skal jo sige, hvad er det, du gerne vil. Du kan jo godt være sympatisk og bidrage til at opfordre til noget, men og det er derfor, de her eksempler ligesom er taget frem, det er at sige, er der nogen, der reagerer på det? Men det er klart, at hvis du skal sælge nogle varer, eller du vil have et andet formål, så skal du ikke nødvendigvis tale om corona eller om social distance. Men man skal jo huske på, at det er noget af det, der fylder rigtig meget i folks bevidsthed. Så jeg vil sige, at det er næsten svært ikke at tage det tema op på en eller anden måde. Så vil det jo måske virke som om, hvor kommer du fra? Har du slet ikke set, hvad der sker, hvis man bare fortsætter helt uden at italesætte? Men det er der eksempler på, hvor man ligesom siger, at det her det er vigtigt for mit brand, ikke? Ja, men der er vel også grænser for, hvornår folks modtagelighed over for virksomheder, der fortæller om, at de er opmærksomme på den krise, vi er i, og så i øvrigt vil de sælge os et helt almindeligt produkt. Altså der er vel også en eller anden grænse. Ja, selvfølgelig er det. Okay, så noget med at være synlig og være til stede, være sig selv som et brand og holde det enkelt. Hvad skal man ikke gøre? Hvad skal man ikke gøre? Jamen altså, man kan jo sige, man skal
man skal jo ikke bruge penge på reklamer, hvis man er lukket ned. Altså hvis du ikke har en forretning, du ikke har en butik, så der er jo nogle andre forhold, som man skal være opmærksom på, før man begynder at bruge igen penge på at åbne op i den her situation. Så der er nogle andre faktorer, man skal tage ind. Så det her, det er ligesom nogle råd til, hvad indholdet i reklamerne skal være, og hvad du eventuelt skulle sige. Men det er jo også vigtigt at trække nogle andre forhold ind, som hvilken branche er jeg i. Er jeg i en branche, som er forholdsvis ubemærket af det? Er jeg måske ovenikøbet i en branche, som kan opleve en vækst i den her situation? Så vil der være nogle anbefalinger til dem. Så er der måske ikke engang tale om at lukke ned. Så er det nogle af de ting, vi har set, som kunne være relevante at fortælle om. Er man i en rød zone og har været lukket ned, så er vores anbefalinger jo, at vi går ind og kigger på, jamen, hvad er forbrugernes reaktioner på rejser, på dagligvarer, på biler, hvad er det for nogle kategorier, du er i, og hvad er det så for nogle signaler, du begynder at få på dit hjemmeside, hvad er det for nogle ting, du skal kigge på. Det er ligesom en anden pakke eller nogle andre data, vi skal ind og kigge på, før man ligesom kan sige, om du skal gå i gang med at rykke på tv eller på outdoor, eller hvad det skal være. Hvad med fremtiden? Altså, hvis ikke vi skal gentage synderne sådan post-finanskrise, hvad skal vi så gøre i fremtiden? Jamen, vi skal jo være vores... Vi skal jo i virkeligheden tænke os rigtig, rigtig godt om at sige, at vi sidder faktisk med et ansvar. Når vi køber reklameplads, så køber vi noget betalt opmærksomhed. Og så skal vi jo forvalte det, synes jeg, med respekt for de mennesker, der sidder på den anden side, for de forbrugere og de kunder, vi har. Så vi skal have noget at fortælle. Vi skal oprigtigt ville forbrugerne, fordi hvis det bare bliver køb, så synes jeg nogle gange næsten, at det er at genere forbrugerne mere, end det er at hjælpe dem. Så det handler om, at vi skal ikke misbruge forbrugernes accept. Og vores dilemma, ved jeg godt, og vores balancegang, det er, at jamen, hvad nu, når det virker? Jeg kan se, det giver et salg. Men der skal vi altså lige passe på, at vi ikke kommer til at tisse bukserne med, at vi får et kortsigtet salg, men at vi slider på forbrugernes holdninger til os, og at de bouncer ud for vores virksomhed senere hen. Så respekt for forbrugerne, respekt for, at det, jeg siger, er vigtigt for dig. Det kan måske inspirere dig. Det kan måske være humoristisk. Det kan være noget, som giver dig en... Nå ja, men det var noget, som jeg rent faktisk kunne bruge til noget. Okay. Så vi har været lidt inde på, at hvis man er lukket som virksomhed, hvad man så gør. Og vi har været lidt inde på, hvordan man undgår det, vi så efter finanskrisen. Og så har vi været lidt inde på reklameanalysen, som vi har berørt et par gange i dag. Jeg står lige her og kigger på spørgsmålene, og der er faktisk flere spørgsmål, der handler om, hvordan kan jeg få fingre i reklameanalysen? Jamen, der skal du lige i første omgang væfne dig med lidt tålmodighed, fordi det, der sker, er, at vi har sådan set fået resultaterne hjem og sidder og arbejder på dem, men vi offentliggør dem først til september, hvor vi holder et seminar, så vi sætter de data i en lidt større kontekst. Så efter september er, om jeg så må sige, så er det frit tilgængeligt, men der vil det, årsagen til, at vi gør det der, det er dels, at det ikke bare skal være et løsrevet emne, men vi skal selvfølgelig også se på den økonomiske del af det. Vi skal se på, hvordan vi som brands skal agere i den her verden. Så der vil jeg meget gerne komme med nogle anbefalinger til, hvordan det her det i virkeligheden skal løftes. Og så det ikke kun er, hvad siger data, men der kommer der til at være nogle keynote speakers, som også kan flytte os i en retning og komme med nogle mere retvisende anbefalinger. Så reklameanalysens data er jo vigtige, og dem kan man få efter september, men man skal også komme og høre vores seminar, fordi det er der, du får de gode råd fra nogen, der arbejder med nogle andre elementer rundt omkring danskernes holdninger, ikke?
Så det er sådan det store perspektiv, vil jeg kalde det, hvor det her det har været sådan lidt... Så du sidder lidt og gemmer på tallene? Nej, jeg gemmer ikke på dem på den måde, men det, der er i det, det er, at det er også, hvis man bare lige lægger tallene ud, så er det ligesom et tal i al almindelighed. Der er ikke svaret, ikke i tallene. Tallene skal fortolkes, og tallene skal perspektiveres, og der skal vi have nogle folk ind, der ved noget omkring, hvad der virker i reklamer, og hvad der ikke virker ud fra økonomiske betragtninger. Så der kommer to dygtige folk og fortæller om, også omkring, hvor skal jeg investere, og hvilke mediegrupper skal jeg investere i, og hvor meget skal jeg investere, og hvorfor skal jeg gøre det ene eller det andet. Så det her, det er ligesom indholdet, men vi skal jo også have investeringerne med, før vi ligesom har den fulde pakke. Tak. Jeg kan se, at der er en, der sidder et andet sted end i Danmark, fordi jeg har også fået spørgsmålet, måske fra en international annoncør, om vi har tilsvarende tal. Det gælder ikke kun reklameanalyse, men nogle af de tal, du har berørt i dag, fra Norge eller Sverige? Nej, altså vi har ikke reklameanalysetallene har vi faktisk i de nordiske markeder, så det kan man godt få adgang til. Jeg er faktisk ikke opdateret på, om svenskerne også har lavet en corona-analyse, som vi har lavet her, men jeg ved, at det har man gjort i Norge. Så nogen, det kunne jeg i hvert fald finde ud af omkring de her ting, om man kan få lignende tal. Men det, jeg kan sige, det var, at vi havde i sidste uge et internationalt webinar i Mindshare, hvor vi så, hvilke erfaringer man har i Kina, som er et andet sted i coronakrisen, end vi er her i Europa, og som den ruller med solen. Og der er der også nogle rigtig spændende cases på, hvad er det, der sker med forbrugerne, når den her sundhedsmæssige krise forsvinder, og vi begynder at åbne op for samfundet igen. Så de erfaringer vil man også kunne få adgang til, eller dem kan vi finde frem og dele, hvis man er interesseret i det. Spændende. Jeg tjekker lige her, om vi har flere spørgsmål. Det tror jeg faktisk ikke, og vi kører jo også med en stram bagkant nu, hvor vi kom lidt senere i gang. Så jeg tror ikke, vi når mere i dag. Okay. Jeg vil gerne takke dig, Arndt, for i hvert fald at gøre mig lidt klogere. Jeg håber også, jer derude er blevet klogere, og at mange af jer blev hængende, trods de lidt tekniske vanskeligheder, som vi havde i starten. Jeg håber, I får en fortsat god og sund dag, og at vi ses igen her eller i virkeligheden.